I 1849 blev Danmark demokratisk sammen med indførelsen af grundloven. Siden da er vi danskere blevet meget stolte over vores demokrati med vores høje stemmeret. Spørgsmålet er, kan vores demokrati egentlig forbedres? Jeg har temaet, hvorledes skabes det bedste demokrati? Min problemformulering lyder således. Burde 16-17-årige have stemmeret? Til det har jeg brugt disse tre problemstillinger til at besvare. 1. Redegør kort for det danske demokrati og historiske begivenheder angående valgrettigheder. 2. Undersøg den politiske interesse hos 16-17-årige. Og 3. Diskuter hvorvidt det vil gavne det danske demokrati at give 16-17-årige stemmeret. Jeg vil redegøre kort for det danske demokrati. Og i Danmark har vi en blanding af direkte og repræsentativt demokrati. Direkte demokrati betyder, at alle borgerne, hver gang der skulle vedtages et nyt lovforslag, vil stemme. Det vil så ende med at blive meget problematisk, siden der bliver vedtaget mange nye lovforslag hele tiden. Og hvis hver eneste dansker skulle stemme, hver gang det skete, så vil det kræve en kæmpe politisk engagation og deltagelse fra hver eneste dansker. Derfor bliver bruget af direkte demokrati kun brugt, når det er store lovforslag, der skal igennem. For eksempel ændring af mønt i Danmark, det er der blevet før, hvor vi har skulle stemme om hvorvidt at kronen skulle skiftes ud med euroen. Vi bruger derfor en nemmere løsning til langt de fleste lovforslag, vi bruger det, der hedder repræsentativt demokrati, som gør det nemmere. Det er, hvor vi stemmer eliten ind til at tage de her beslutninger for os. Det gør netop, at vi kun skal stemme en gang hver 4 år. Og dem vi så stemmer ind, de kommer ind i det, som der hedder Folketinget, som er dem, der laver de nye love. Og det er 179, der bliver stemt ind i Folketinget. De repræsenterer hver en mandat, og en mandat er så lige med en stemme. I det der 979 vil det så gøre, at det gyldne tal er 90, i det at så vil man ligge over halvdelen, og vil derved kunne trumfe en lov igennem. Hvad angår vigtige historiske begivenheder, så fik kvinder valgret i 1915, og lidt mere interessant, så har der været en kontinuerlig nedsætning af stemmealderen siden at demokratiet blev indført i 1849, hvor stemmealderen faktisk lå helt op på 30 år, eller ja, der hvor man måtte stemme. Nu ligger den så på 18 år, som blev vedtaget i 1978, for kun omkring 30 år siden. Lidt over. Og i den her tidsperiode fra 1849 til 1979, der har der hele tiden været kontinuerlige ændringer, hvor den er blevet nedsat. Det vil sige, først blev den nedsat med 3 år, som f.eks. til 28, til 25, så til 23, så til 21, så til 20, og endelig i 1978 er den. Nu lyder spørgsmålet så, om vi faktisk skal nedsætte den igen til 16 år. Og jeg har valgt at undersøge en politisk interesse hos de 16-17-årige for at komme med deres mening også. Vi ser i bilag 3, hvor der er foretaget en Gallup-undersøgelse af Dansk Ungdom og Fællesråd i 2008, og de har undersøgt, hvorvidt at de unge godt vil stemme. Og det lød faktisk sådan, at kun 14% af de unge gad stemme. De mener dog, at dette tal er steget på grund af, at der er kommet mere fokus på emnet, og derved er tallet steget. I modsætningen, der har jeg sådan nogle tabeller i bilag 5, som vi kan se, at selvom de unge måske mener, at de ikke vil, så vi ser her i tabel 1, så udviklingen i unges forhold til politik fra 1981 til 2008 er faktisk steget en del. Hvis vi ser på 1990 her, så unge mener, at politik er vigtig. Det er steget fra 42 til 47. Hvis vi ser interesse for politik, er den steget fra 49 til 62. Hvis vi ser unge, der diskuterer politik med venner, er den steget fra 80 til 82. Så i hvert fald i politik er vigtigt at diskutere politik med vennerne, er det kun steget marginalt. Men interesse for politik er faktisk steget med hele 13%, som vi ser her. Så selvom måske unge ikke mener det, så er der faktisk steget så er politik blevet en større punkt på dagsordenen for unge. Vi ser også, at der har været en udvikling i de unges foreningsdeltagelser, med i de fleste af dem her er der faktisk sket en udvikling fra 1981 til 2008, både hvad angår medlemmer og frivillige arbejde. I tabel 2 er det der. Jeg vil så diskutere, hvorvidt det faktisk vil gavne til demokrati at give de her 16-17-årige stemmeret. Vi tager nu udgangspunkt i bilag 3 igen, hvor Peter Nedegaard, han er forsker i europæisk politik og professor på Københavns Universitet, og han mener faktisk, at stemmealderen skal sænkes. Han bruger disse argumenter.
Han siger, at det vil afbalancere indflydelsen af det stigende antal ældre. Jeg citerer: efterhånden går flere og flere op i ældresex, hjemmehjælp og andre emner, som alene har med de ældre at gøre. En nedsættelse af valgretsalderen vil råde bod på det og forbedre demokratiet. Han mener med det her, at det skyldes også, at der er mange ældre, som der stemmer på DF, i det at DF de koncentrerer sig meget om de ældre og vil gerne skabe bedre forhold for dem. Og unge de stemmer meget radikalt, så på den måde vil det afbalancere lidt den her stigende tendens til, at der bliver stemt meget ud på højrefløjen radikalt, med at der er mange unge, der faktisk stemmer på Enhedslisten, som er et meget ungdommeligt parti. Og det vil gøre det mere demokratisk, kan man i og for sig sige. Johannes Andersen, lektor på Aalborg Universitet, han bakker op om dette, og han mener samtidig også, at jeg citerer: det vil være en forbedring af vores demokrati alene ved den kendsgerning, at flere vil blive en del af det. Det er jo klart nok, kan man sige, at demokrati, det er jo folket, der så bestemmer, folkebestemmelse. Og det er jo klart nok, at jo flere der så bestemmer, jo flere der har ret til at stemme, jo større demokrati vil der blive, og jo mere demokratisk vil det blive. Han mener også, at en nedsætning af stemmealderen til 16, det vil ikke skabe flere. Ja, man kan jo sige, et argument mod det vil være, at 16-årige, de ikke ved nok, de har ikke nok viden til at kunne tage de her beslutninger i den alder. Men han mener så, at det vil ikke skabe, at der var flere uvidende, fordi ved en nedsætning af stemmealderen, så vil de også blive mere politisk engageret, fordi de nu har muligheden for at stemme, og deres vidensniveau vil blive højere. Han siger også, at unge kender ikke så mange politikere, som gamle måske gør, men til gengæld så de følger mere med, hvad der sker på gaden lige og nu og her. De har også nemmere ved at søge information på grund af den teknologiske udvikling, som vi har fået, og som unge gør brug af til i dag. Forslaget blev faktisk taget op i 2009. Dog blev det stemt ned, da 53 stemte for det her, at der skulle være den her nedsætning i stemmealder, da stemmealderen skulle reduceres til 16, og 60 stemte imod. Så der var faktisk kun en marginal forskel der. Det var Socialdemokraterne sagde, at det var slemt skuffende det her, men og Venstre stod på den anden side og sagde, at det var et fornuftigt valg og ikke stemte igennem. Venstre mener herved, at der er ikke grund til at bruge skattekroner på noget, der ikke vil tilføre nye oplysninger. De mener, vi er fuldt oplyst. Det siger Venstres kommunalordfører Erling Bonnesen. Han mener endvidere, at unge ikke ønsker stemmeret, hvor han så tager udgangspunkt i den undersøgelse, vi lavede, Gallup-undersøgelsen, som vi lavede i vores undersøgende spørgsmål. Vi kan så sætte dem op mod hinanden her. Vi har jo både argumenter for og ikke for, hvorfor de skulle. Og min konklusion, altså, at selvom en undersøgelse har vist, at få unge gerne vil have stemmeret, det kalder undersøgelsen, så er unges foreningsdeltagelse, unges politiske interesse og deltagelse gennem de seneste år faktisk steget. Der er så mange argumenter der taler for, at unge burde have stemmeret, også statistiske argumenter. Valgalderen er blevet sat ned mange gange, siden demokratiet blev indført, og det kan kraftigt overvejes, om danskerne er klar til endnu en nedsætning. Ja, det var så det.